70 meter høj, og ind på 57 minutter. Han vandt DM i 2014, og han rekordet sig til 2 sejre af Ringhederne. Yeah.
Flot fight, trods alt skal I lige give en stor hånd, mens vi lige skal gøre dem til. Vi giver lige alt, vi har her ude ind, og vores underhånd. Den officielle afgørelse kommer her. Vinder på 10 år i tredje runde.